I sidste episode sejlede vi langs Italiens fod til Grækenland. Vi gik gennem det smalle stræde mellem Grækenland og Albanien og anløb Gouvia først på eftermiddagen. I denne episode sejler vi i farvandet omkring Korfu og slutter togtet af med at få Heron på land på fastlandet. Gouvias Marina er en af de største i Grækenland. Ja, faktisk er det den største. Da vi havde fortøjet, gik vi ind på havnekontoret for at indklarere. Det gik fint. Når jeg lige bortset fra, at en af afgifterne kun kunne betales inde i byen. Det gik så ret enkelt med at få betalt for tiphajen. Nu skal vi have fundet et politikontor, fordi det er sådan, så nu har vi betalt DEPCA, vi har betalt tiphaj. Nu skal vi have et politikontor til at udstede et bevis på, at vi rent faktisk har betalt de ting. Næste dag fik vi så udstedt vores registreringsbevis hos havnepolitiet i Gouvia. Det er simpelthen bare perfekt. Hvad siger du, Pia? Tjek. Og forlod med papirerne i orden Gouvia Marina den næste formiddag. Grækenland har grænser til Albanien, Makedonien, Bulgarien og Tyrkiet. Omkring 10% af befolkningen, det vil sige næsten 1 million mennesker, bor på de mange øer, der er delt op i 7 øgrupper. Længst mod vest ligger de Ioniske øer, hvor Korfu er en af de nordligste. Syd for Korfu ligger der 2 mindre øer, Paxos og Antipaxos. Der er vi nu på vej ned. Okay, vi er mellem Korfu og Paxos og har fået noget mere vind, end vi havde regnet med. Vi har i øjeblikket... Der var ikke kun vind, der var meget af. På det åbne stykke havde bølgerne frit løb. Helt over fra Italien. De voksede så hurtigt store. 1-2 meter blev de. Men de var med os, og Heron var i fin balance med fuldt tryk på begge sejl. Stemningen er god. Ja, det er den. En times tid senere nåede vi i læ ved østkysten af Paxos. Der fremme ligger indsejlingen til havnen, der hedder Gaios. Og det blæser stadigvæk rigtig meget. Men vi ligger i bølgelæ, så vandet er stort set fladt. Paxos er en af de mindste af de beboede øer i den Ioniske øgruppe. Den har 2.500 indbyggere, og der er kun et par mindre byer på øen. Gaios er den største. Havnen er en naturhavn, godt beskyttet af den lille ø Nikolaos. Det var sidst på eftermiddagen. Vi var midt i september. Højsæsonen var sluttet 2 uger tidligere. Så det gik nemt med at finde en plads i havnen, der nærmest var en del af den lille by. Ja. Så har vi vores første overliggerdag her på Paxos. Vi er gået ned til en lille strand. Den ligger ret langt væk fra havnen. Den ligger lige der. Den næste dag sejlede vi over til den lille ø Antipaxos. Øen er ubeboet og et populært mål for dagsture. Desværre er vinden lige ind, og de gode pladser, de er snuppet. Men øen er ikke ret stor, så vi sejlede simpelthen bare om på den anden side, hvor der var læ. Da vinden vendte i løbet af eftermiddagen, sejlede vi tilbage til den første ankerplads. Nu var der læ her, og såmænd også ledige pladser. Sidst på dagen sejlede vi den korte tur tilbage til Paxos. Det blev tid til at sige farvel til Jørgen og Marianne. De havde sejlet med os i 2 uger, og havde besluttet at bruge deres sidste feriedage på Paxos. Vel til Jørgen og Marianne, og vi siger tak for assistancen og for at I ville sejle med os. Tak. Ja. I må være med. Det har været helt fantastisk. Ja. Kommer til at savne jer. I lige måde. Men have en god. Så er der farvel til Paxos. Det er faktisk lidt besøgende, det kun er os 2, der sejler nu, Pia. Er det ikke det? Jo. Her har vi færgen op til Korfu. Korfu havde en af de 3 største krigshavne i det antikke Grækenland. Mange år senere blev øen underlagt Republikken Venedig.
Efter 400 år måtte venetianerne overgive den til franskmændene, og da englænderne besejrede Napoleon, blev øen engelsk. Det var den, indtil englænderne forærede den og de andre joniske øer til grækerne, da de i 1864 kronede den danske prins Philip til konge af Grækenland. Efter et par timers sejlads anløb vi Govia Marina for anden gang. Vi fik den samme plads, som vi havde ligget på tidligere, og begyndte nu at føle os hjemme. Og det var ikke så svært. Farvandet mellem Korfu og fastlandet er godt beskyttet. Det er omgivet af høje bjerge, for det meste lette vinde og sjældent større bølger. Har et utal af ankerbugte, flere andre byer, og alt ligger inden for en radius af 4 til 5 timers sejlads. Marinaen mangler den lille havns intimitet, men det opvejes så rigeligt af dens beliggenhed og faciliteter. Gode bådeværftere, dygtige sejlmagere, mekanikere og teknikere, restauranter og caféer, super flotte toilet- og badeforhold, og så har marinaen noget så engelsk som en cricketbane, der støder op til en swimmingpool, der kan benyttes frit af havnens gæster. Det er også nemt at proviantere. Der ligger et lille supermarked på havnen, og et par 100 meter væk ligger AB, der er en af de større supermarkedskæder i Grækenland. På vejen op til AB ligger Sorbas. Den drives af en familie, der har boet her i 8 generationer. Her går man ikke sulten fra bordet, og stemningen er afstakket. Vi ville godt se mere af området og besluttede at bruge Govia Marina som vores base. Der bor næsten 100.000 mennesker på Korfu. De fleste bor i Korfu by, som er nem at komme til. Man mærker tydeligt, at det er venetianerne, der byggede den gamle bydel i Kerkyra. Det føles nærmest som at gå rundt i en gammel bydel i det nordlige Italien. Det var også venetianerne, der byggede de 2 fæstninger ud for byen. I 400 år var de europæernes yderste bastion mod det osmanniske rige, der selv efter 3 belejringer aldrig nåede at indtage Korfu. Nu er fæstningerne blevet til et museum og et musikkonservatorium, og krigshavnen til en lystbådehavn. Der er også rigtig mange turister i Kerkyra. Nogle bor på hotel, andre kommer med de kæmpe store krydstogtskibe. Viking. Og Vi ville også gerne se lidt af fastlandet, og en af dagene sejlede vi derover. Vi er på vej ned mod en lille øgruppe eller skærgård nede på fastlandet, der hedder Sivota. Så er vi sejlet fra Korfu i dag over til fastlandet, lige syd for Albanien. Hej Gard. Planen var oprindeligt, at vi skulle have ligget for anker herude. Men der ligger bare rigtig mange tæt. Ja. Sivota ligger i en af de mindre veludviklede regioner i Grækenland. Gennem de seneste år er der foretaget store investeringer i regionens infrastruktur. Det har skabt basis for turisme, som tydeligvis er hovedværvet i byen. vejrudsigten for næste dag lød på vind fra syd. Perfekt, og vi besluttede at sejle tilbage til Korfu allerede næste formiddag. I Middelhavet er der 3 slags vinde. For meget vind, for lidt vind og modvind. Og i øjeblikket der har vi noget så ekstraordinært som en agten fra tværs og en let vind på omkring en 4-6 meter. Jeg har ligget under sejl i over 3 timer, hvilket er ganske usædvanligt her i Middelhavet. Jeg har haft en fin, stabil vind på en 5-6 meter. Og er nu ved at nærme os Korfu,
Fy! Og har fået sejlen ud at stå til det. Hvad man kalder det, Pia? Butterfly. Butterfly, ja. Spillet fuggen. Splitte mine brændsejl. Spillet med det brændsejl, ja. Splittet fuggen. Splitsejl. Spillet fuggen hedder det. Fladt vand, akten på tværs. Ikke så dårligt. Og vi fik næsten samme plads, da vi nu for tredje gang anløb Guvia Marina. Der er altid et eller andet, der skal laves på en båd. I marinaen er der mange dygtige fagfolk. Vi kontaktede nogen, der havde forstand på elektronik, og et par timer senere, så kom der 2 mand ned på båden og gik i gang med at arbejde med det samme. Vi har haft nogle problemer med vores VHF, som ikke har kunnet sende. Og først troede vi, det var den gamle VHF, der var noget galt, så den har vi fået skiftet og sat den her nye i. Men den har altså også viser det sig lidt problemer med. Og nu har vi fået nogle folk til at måle efter og se, om der skulle være noget galt. Det viste sig, der har været. De har måttet udskifte antennen, som var gået i stykker, og har en mand oppe i toppen her, så vi kan se mod sollyset. Og de er også lige ved at kigge på den enhed, der styrer vindmåleren, fordi der er kommet lidt fugt ind, og den tager de ned nu og reparerer. Og når den er blevet repareret, så kan den sættes på igen, og det bliver billigere end at købe en helt ny. Det koster nemlig en formue. Motoren skulle også serviceres. Det kunne vi selv klare. Og selvom noget skulle gå galt, ville vi nemt kunne få hjælp af en af de dygtige mekanikere på havnen. Skal jeg den bare til? Okay. Nu jeg starte motoren, og min beslutning den er, at hvis den ikke starter i første hug, så tager jeg fat i en mekaniker, som har hjælp med det. Vi prøver. Se hvad der sker. Og dagene bare gik. Om lørdagen kom charterbådene tilbage efter en uges sejlads i området. Nogen var en hel del mere højrøstede end andre. Og andre var lidt rodede og kunne ikke rigtig finde ud af at rydde op efter sig. I løbet af søndagen tog de mange charterbåde afsted. Der blev igen ro. Nu var der kun langtursejlerne tilbage, og vi havde den store swimmingpool næsten for os selv. En dag fik vi uventet besøg hjemmefra af Gitte og Bue. De var spontant taget på en uges ferie til Korfu og kom forbi og hilste på. Vi viste lidt rundt i området og så blandt andet familien Durrells hus. Det er her, den engelske tv-serie The Durrells in Korfu er optaget. Serien beskriver familien Durrells liv på Korfu, som moren flyttede til med sine 4 børn, da hun i 1935 blev enke. Serien er meget populær i England, og indtil nu er den lavet i 36 afsnit. I starten af oktober fik vi igen besøg hjemmefra. Hvor vi skal hente Niklas og Olivia og Augusta. Nu står det her med kyrilliske bogstaver, skrevet i række. De er landet her kl. 21:18. Copenhagen, yeah, that's it. Nu har vi fået besøg af Niklas og Olivia, og hvem er det vi har? Hvem har vi her? Og hvem er det? Augusta! Ej, det var meget overvældende der. Og nu er vi på vej ud i en lille bugt. Har en lille time sejlads deroppe. Og vi ville egentlig have været ude på Paxos, men vejrudsigten er ikke rigtig med os fra torsdag, fredag og lørdag. Så nu sejler vi nogle småture ud herfra i stedet for. Men det bliver sikkert også godt. Så. Klar? Ja. Det gør ondt i maven. Vi har haft en dag fra anker hernede på Korfu. Og nu er vi på vej tilbage mod Guvia Marina. Nu er vi ved at være ved noget stort. Vi er ved at runde 1000 mil mærket, hvilket vil sige, at vi har sejlet 1000 sømil, siden vi forlod Rotondo på det nordøstlige Sardinien for nu snart i slutningen af april. Det er hvad det er, 5 måneder siden. Det er også i juli. Så er der bare 000. Det er noget snyde. Og man kan lige se et-tallet, hvis man kigger godt efter.
1000 sømil. Og det blev til flere ture i området. Nogen oven i købet med held i fiskeriet. Vi har fået en rorgænger, der udover at passe roret og kursen, også har babychancen. Eller barnechancen, eller hvad det er. En af dagene fik vi et rigtig dumt uheld. Vi så er ved at lægge ankeret. Kaste ankeret ud. Så får vi gummibådens line i skruen. Rundt om den, og så ind under. Hver sikkende måde. Der bliver arbejdet inde under båden for at få skåret gummibådskuden af. Efter at have bakset med det genstridige tov i over en time, lykkedes det endelig at få det fri af skoen. Og så var ellers basis for afslapning på turen hjem. Den første søndag i oktober gik det sidste fly hjem til København. Men sommeren var jo ikke slut af den grund. I dag skal vi prøve noget nyt. Vi skal på tur med en af bybusserne. Hvor er vi så? Nu er vi på en lille by, der hedder Sidari. Det ligger på det nordlige Korfu. Der har vi kørt til med bus. Det har været det er ikke mere end 19 km. Det har taget over en time. Fordi man har kørt af nogle ganske små veje. Kornulfing. Jeg vil holde tungen lige i munden. Nogle chauffør. Rigtig ægte turiststed. Ganske hyggeligt. Men der var ingen mennesker. Det var også bare hyggeligt. Slut på sæsonen. Og Thomas Cook gik konkurs for et par uger siden og bringer ikke nye gæster hernede. Så her på turiststederne, der er der faktisk lidt halvsomme stavle. Må man nok erkende. Men Sidari er andet end spillehaller og badestrande. Har også en meget speciel kystlinje, der består af sandstensklipper, formet af vind og bølger. Sidst på eftermiddagen tog vi bussen tilbage til Gouvia Marina. Så er vi tilbage i Gouvia Marina. En dejlig tur, og dejligt at komme tilbage. Og det blev til flere ture i området. Vejret var stadig strålende. Det eneste, der afslørede, at sæsonen var ved at være slut, var, at det var næsten tomt på de gode ankerpladser. Og inden vi vidste af det, blev det pludselig tid for os til at gå i vinterhavn. Vi er på vej mod vores vinterhavn, som ligger i Plataria, inde på det græske fastland. Der er en små 20 sømil dernede, omkring 3 timer sejlads. Det er simpelthen gået så hurtigt med at sejle over, synes jeg. Næsten alt for hurtigt. Her er så Plataria havn, hvor vi skal på land om 3 dage. Der sker ikke så meget her, men vores engelske nabo her, han ligger her fast. Han kan meget bedre lide det her end på Korfu, fordi her der er det rigtige Grækenland, siger han. Vi har endnu ikke bestilt nogen flybillet hjem, for vi vil være helt sikre på, at båden nu også kommer sikkert på land. Og nu er det sådan så, at jeg har fundet ud af, at der er en rigtig god afgang på tirsdag. Og det betyder, at vi så meget gerne skulle op i dag, hvor det er lørdag. Og vi har bestilt til mandag. Nu prøver jeg at se, om jeg ikke kan få fat i dem, der står for udleje eller for optagningen her. Og se, om vi ikke kan få rykket det frem til i dag. Jeg fik en opringning fra Jarden her i morges om, at vi godt kunne komme op i dag. Og nu ligger vi og venter på, at kranbilen skal komme. Og så kommer vi på land om lige snart den er kommet.
Der har vi traktoren, og om lidt så kommer kranbilen, der skal hive os op. Det er gammelt ude det her. The mark is down here. Ja. Det er sgu altid lidt mærkeligt at stå her i sommer og sol. 26 grader, vandet 24 grader, og så lægge op for sæsonen. Jeg vil hellere hjem til Bovia. Ja, det vil jeg også. Ja. Ja, jeg er glad for, at vi er i Archimedes hjemland. Fordi de her folk her, de er jo kendt for, at de kan regne på alt muligt. Det var vel dem, der startede med det. Og det er som om, der er lige væk nu. Den er ikke helt i vater. Der skal ikke være mange buler på den vej, du. Så ryger den der kø. Så fik vi den på land og ordnet. Gået vores checkliste igennem. Og så ses vi igen til næste år. Og Niam, der er bossen Michaels datter, var så venlig og giver os et lift ind til Igoumenitsa. Derfra tog vi så båden tilbage til Korfu. Så vi er. Hvad så? Ja. Jeg er blevet godt nok træt. Er du ikke? Jo, På Korfu var man ved at lukke ned for vinteren, men vi fandt et rigtig godt hotel, hvor vi nød at slappe af, inden vi fandt en flybillet hjem til København. Så går det hjemme ind. Så er der lidt andet det her. Nu er vi på Kurfürstendamm i Berlin. Det er faktisk lidt mærkeligt at være et sted, hvor man kan forstå, hvad der står på skiltene, og også kan forstå sproget. Men vejret er jo så lidt bedre i Grækenland, må jeg nok sige. Vi fløj med det sene eftermiddagsfly tilbage til København, og så var togtet for 2019 slut.